Hej folkens, det her jeg viser mit hus frem. Frederik Dalby her. Jeg har bygget en lille have, den brugte 5 minutter på. Og så har jeg bygget et lille bassin her. Det er ikke så godt, men alligevel meget sejt. Så har jeg fået en grund her, så har jeg her, så har jeg et lille hus. Lidt lille forhold, så har jeg lige en kæmpe mineskak dernede, så har jeg en etage til chestrum og musik. Og så har jeg en lang gang herovre, så har jeg sengen, en seng, så har jeg noget, der ikke virker så suverænt godt. Og så har jeg sådan en lille udkigspost med diamant og guld og det værste der. Så har jeg også lavet jeg har ikke lavet til. Og så har jeg bygget tegnet for huset X. Og ellers igen. Det brugte jeg en dag. En hel dag brugte jeg på det. Så jeg håber I synes godt om det her. Hej.